Vi er på tur i den her Cavalier Artica 455, og den har altså nogle rigtig, rigtig gode features. Hvis man kigger udvendigt på den, så tag bund, sider og front og bagenden alle sammen i GFK, det vil sige polyester, som er et glasfibermateriale. Det gør, at den er utrolig modstandsdygtig over for eksempel havskader, nedfaldende grene og den slags. Man kan stort set ikke lave buler i den. Faktisk tør jeg godt stå her og slå på den, uden at der sker noget som helst. Den her Artica er indtil videre en limited edition, og hvad det betyder, det ved vi ikke. Men før har vi set, at Cavalier er kommet med nogle designstudier, nogle limited edition, som så bliver implementeret sæsonen efter. Det her er en 2018-model, så den vil være til salg i 2018, men så må vi jo vente spændt og se på, hvad der sker i 2019. Artica-serien er rigtig, rigtig godt isoleret. I bunden er der 42 mm isolering, i siderne er der 30 mm isolering, og i taget er der 29 mm isolering. Og isoleringen er styrofor, så den kan slet ikke trække fugt på nogen som helst måde. Hvis vi kigger på selve konstruktionen, så er der ikke særlig meget træ tilbage i den, og der er ingen træ i den ydre konstruktion. Og det gør også, at Cavalier nu tilbyder 7 års tæthedsgaranti. Den nye type isolering og konstruktion gør også, at man faktisk kan lave de her rammevinduer og begynde at bruge dem. Og ved at bruge de her rammevinduer, så behøver du ikke have træ rundt om vinduerne, hvad du gør med de normale vinduer. En anden rigtig praktisk ting er, at bagpå er den forberedt til montering af cykelholder. Den her Cavalier er beregnet til 2 mennesker, og det vidner opbevaringspladsen også af. Der er faktisk helt fin opbevaringsplads til 2 mennesker. Der er 2 overskab heroppe, som er temmelig dybe. Og hvor der faktisk er god plads til tøj. Og som man kan se, så er jeg jo kvinden, jeg har mest tøj med. Det ligger derovre. Bjarne har ikke helt så meget tøj med. Det ligger der. Så der er god plads til det hele. Samtidig har vi også fået plads til vores computer her. Ved siden af de her skabe er der nogle hylder. Og nogle hylder er jo geniale til at smide ting op på. Nu bruger vi det til stearinlys og snask og punge og nøgler og den slags. Men det er de rigtig, rigtig fine til. Køkkenet her er ikke de største, men der er et par gode overskabe her, som er temmelig proppet, så værn jer med tålmodighed, når vi kigger ind i dem. En ting, jeg synes er rigtig smart, det er, at de er sænket ned her, så at tingene de falder altså ikke bare så nemt ud af skabene efter kørsel. Det synes jeg er en rigtig, rigtig praktisk ting. Der er skuffer her til diverse køkkenting, og så har vi den ting, som jeg holder meget af, og det er det køleskab her. Et skuffekøleskab, og så er det et kompressorkøleskab, og der er rigtig, rigtig meget plads i det køleskab. Overfor køkkenet, der har vi et stort skab her, hvor der er bøjle, og der er også lidt plads nede i bunden til at opbevare ting i. Og sådan en bøjleskab er altid godt til jakker, skjorter, kjoler, hvis man har det med og den slags. Og det er forholdsvis højt, så der er god plads i det. Hernede i den her afdeling, der har vi så dobbeltsengen, og der har vi også 2 ganske udmærkede overskabe her. Nu er jeg ligesom nødt til at kravle ind på knæ her, men det bliver man nødt til. Og her kan man se. Skaben her, og her er også rigtig god plads. Og igen her har vi det her med, at det er sænket ned, så tøjet det bliver altså derinde på en anden måde. Det vælter ikke ud, og det synes jeg er rigtig godt. Og bemærk lige beslagene også. Der er 2 beslag på hver låge her, og det er nogle gode, kraftige beslag. Og ingen håndtag eller noget. Der er også en hylde her ved siden af, som er god til diverse små ting, man nu har i løbet af natten. Det kan være vand, det kan være hvad som helst, men der er god plads her til det også. Der er soveplads til 4 i den her campingvogn. Den første nat så havde vi indrettet os på den måde, at Sissel sov her i dobbeltsengen, og vi sov i sædegruppen. Og det gjorde vi simpelthen, fordi vi ikke havde fået sat fortelt på, så vi skulle have et sted at sidde om aftenen. Men nu har vi så fået det rigtigt indrettet, så nu sover vi her i dobbeltsengen, og Sissel sover i opredningen i sædegruppen. Og begge dele er rigtig, rigtig gode senge. Man skal lige bemærke, at det her, selvom det er en seng, der står op mod væggen, så er den faktisk ikke skåret af i hjørnet her. Så der er rigtig god sovekomfort for alle. Og hvis man kigger nedenunder her, så er der masser og masser og masser af opbevaringsplads. Og det er en stålramme her, så det er en god, solid seng. Og den er nem at holde op. Den holder sig op helt af sig selv. Så den er nem at have med at gøre. Man skal også bemærke, at der er små stuerum ved siden af sengen. Og det er helt perfekte tasker til vin, til hvad man nu måtte have stående, så man lige skal have stuet væk. Toilet og baderum og vask, det er adskilt fra hinanden. Det fordelen med det er, at man kan bruge håndvasken, uden at skulle gå ud på toilettet. Ulempen er selvfølgelig, at man skal gå ud fra toiletrummet og vaske hænder udenfor. Det er smag og behag, hvad man synes om. Men her har vi i hvert fald vask og spejl og hylder og skab. Der er rigtig god plads til ens toilet, så jeg skabet hernede. Der kan snildt stå 2 toilettasker, og der er toiletruller og diverse ting dernede. Og de hylder her er jo rigtig gode til opbevaring af småting. Og så er der selvfølgelig en stikkontakt, så man kan lade sin tandbørste op, eller man kan bruge føntøj, eller hvad det skulle være. Døren herinde, og jeg synes, det er rigtig, rigtig imponerende, fordi det her er en lidt kompakt campingvogn,
Men samtidig har man fået plads til det her badeværelse her. Umiddelbart virker det jo ikke kæmpestort, men der er faktisk separat brusekabine på sin helt, helt egen måde. Og det er der ved, at man her over i siden her, man løsner lige nemt her, og så lukker man af her. Så er der altså lukket af til toilettet og hylden der bagved, så man ikke sjasker alt til med vand. Normalt vil jeg lukke døren, men så kan I jo ikke se, hvad jeg laver. Men jeg kan gøre det samme på den anden side her. Så er der altså lukket fuldstændig af, og jeg har en separat brusekabine med rigtig meget koldt og varmt vand. Armaturet af det hele er her i den ene side. Og læg lige mærke til den her. Det er jo sådan helt moderne, meget, meget fancy håndbruser, der er her. Der er masser af lys op, der er god lys herop, og så er der indirekte lys bagved her. Og det lyder lidt fjollet, men det giver faktisk et rigtig behageligt lys herude på badeværelset. Det får sådan et wellness-stemning. Det er virkelig imponerende, at man i en sådan kompakt vogn som den her har fået plads til den her type badeværelse. Man kan bade præcis, som man gør i de store endebadeværelser eller tilsvarende. Der er toilet, der er bad, der er håndvask, der er alt, hvad man skal bruge. Alle de features, du ser på den her Artica 455, er jo features, du normalt ser på meget dyrere vogne. Men den her har altså en pris på knap 160.000, og det er det, den vil blive solgt til på det danske marked.